Problemstillingen til mit projekt var, at hvis du står i et mørkt rum og skal have 250 ml vand over en kolbe via en slange, skal du have en alarm, der fortæller, hvornår der er vand i slangen, og om der er nok vand i kolben. Opgaven var så at lave sådan en alarm med Makey og Scratches. Ja. Der er vand i røret, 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 der er 200. Her er så hvordan det foregår. Her er kolben med vand i. Den sorte ledning i koppertråden er forbundet med Makeys jordforbindelse. Her er så trakten, hvor den hælder vand ned i røret. Den røde ledning er så forbundet med Makey's nedknap. Den er forbundet til en tråd i slangen også. Der er så slangen med koppertråden i, og nede for enden har vi så kolben, hvor der også er et stykke kobber i, der passer med 250 ml linjen. Der er så en hvid ledning, der er forbundet med Makey's opknap, og Makey den er så forbundet til computeren. Her er det så tegnet. Det orange, de er koppertråde, og det gule, røde og sorte, det er ledninger. Der bliver sendt et strømsignal gennem den sorte ledning op til kobbertråden, der sidder om den første vandbeholder. Når så vandet bliver holdt over i gummislangen, så vil strømsignalet blive sendt via kobbertråden ned i vandet og over, hvor den så vil røre den anden kobbertråd, som så sender et signal gennem den røde ledning til Makey om, at der bliver trykket. Hvis nedknappen så bliver trykket, så vil den skifte til check-kostymet og spille lyden vand i røret. Der skal være hælde. Ja. Der er vand i røret, der er vand. Så kommer vandet ned i kolben, og når vandet til så når 250 ml, og den kobbertråden bliver signalet, som er sendt hele vejen gennem den sorte ledning, den bliver sendt op gennem kobbertråden og ud gennem ledningen og hen til Makey. Signalet gør så, at krydset det er skiftet til et check-tegn, og den vil spille lyden vand i kolben. Der er vand i røret, der er 250